Men det dufter godt, det er godt. Jeg ved faktisk ikke, om jeg ved. Kender du de der big nogle, de der, eller sådan en mega stor plade med alle farver? Undskyld, hvis sådan en krig. Luk. Luk. Ja! Kig. Nu går jeg bare herhen. Nu skal jeg nødt smørte ud på mig. Ja. Jeg har faktisk ikke, hvordan man vil det her. Jeg ved ikke, hvordan man klipper det der. Hvad det gør nu? Det er sådan lidt. Så var jeg henne ved min gymnasier, og så var jeg min storesøster hos hende, og så ville vi så få en is, og der var kun én pistacheis tilbage, og så 2 chokolade, ikke? Så kom vi så op og skændes om det, der spiste pistacheis. Derfor så fik vi kun sådan en lille isfælde, vi havde bare de der små runde nogle, fordi at de ikke... det var sådan noget. Hvorfor tog I ikke bare en chokolade i svær? Hvad tager den her af? Der var håndklæderne. Sparede jeg egentlig ikke, fordi han sparer ikke mig. Ja. Jeg er sulten. Men det var fordi, kender du ikke det, når man keder sig, så går vi i køleskabet. Ej, hvor er det grimt! Nej. No! Det der. Eller jeg kom til at lukke døren. Det ved jeg ikke rigtigt. Hej! Carla, jeg er begyndt!